I dag den 7. juni 1986, og vi står her i Asdal, og om kort tid begiver vi os på vej til barndomshjemmet Hegnshuset i Østerbro. Vejret er godt, og alt tegner til, at det bliver en fantastisk god familiefest. Må jeg sige, man skal bare ryge over og ryge på. Hvor koster en pige ud? 2.000. Her. Han er der med ud. Jeg kommer også her. Kom og hjælp. Hans mor og far, ja. Han er med. Det er sådan noget. Det er lidt en pære, jeg ser en det her, i Nord Det er der andre, han lige har været sat her i hvert fald. Hvis man har bøger i brug, jeg har lavet i februar. Jeg ved ikke, engang, der kommer Hvad var dit her måde, du kunne mætte? Nej, det giver ikke. Det kunne da være, de kunne da godt tage en sats i dag. Det kunne da være godt, så de havde. Jeg vil fandme aldrig tage weed op, så. Det er så svært. Nu skal I ind på den, der fejler hul, jeg tager bolig. Er vi så slem? Jeg var med at følge sig forsikker. Nå, nu kan du også få hjørnet op. Jo, jeg har fået hjørnet lige nu.
Men det kan godt være det. Det er en Søholm skole, det her. Der er ingen klasseværelse, der er intakt, det er han. Du må nok gå, det skal hjem over her. Det er jo jæder der. Der er ingen gymnastiksal, så har vi gymnastik herude. Også om vinteren. Det er jo sådan noget vold. Ja, men det går sådan set fint med det her, hvor jeg får det hele vejen rundt.
Hvor længe er siden du har købt det her, så? Her kom i 58. I 58? Midt i november. Og den har været i slægtsgård i lang tid før? Ja. Det kan jo godt fede lidt om, det har en interesse. Ja. Det er da lige meget. Ja, ja. Jeg kan jo lige lade, hva'?
Hallo. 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 Okay, best. Yeah.
Det er jo ikke det, vi vil sige. Det er jo ikke det, vi vil sige. Det er jo ikke det, vi vil sige.
Jens, han er rundt omkring. Jeg skal se, hvor vi er. Jeg siger, det er sædvanligt. Jens skal se, hvor vi er. Vi skal spise først. Det er dernede, så. Ja, vi blev halvt fulde, ja. Vi fik også tre ender med hjem, så det, ja. Det var da godt. Hej. Jo, hov, hvor fatter det. Helt lort. Og det er lørdag, du var deroppe? Nej, det var søndag. Det var søndag. Ja, der var heller ikke så mange mennesker om søndag. Nej, det var det, jeg kom til. Ja. Hej. Hvor er det så, I kommer fra i landet? Vi kommer fra Varde. Fra Varde? Det er jo langt at køre. Ja, det er langt at køre. Så hvis ikke det holder solskin, så bliver vi meget fornærmet. Jamen det bliver det. Det er det aldrig i Nordjylland. Ja, det håber vi. Det er Nordfjords. Ja. Vi hjælper for os. Men I stammer herop fra, så? Ja, ja, vi skulle finde over for 10 års indsatsen. Han er jo søn af stedet. Ja. Hej hej.
Hvad går du nu? Skål, Jeanette. Nu skal vi lige skåle igen. Ja, skål. For
der er i dem. Hva? Det er noget. Alle sammen. Hvad tror du, du skal bare blive? Nej! Jo! Kom an,
det er personligt bare. Ja, det er noget øjeblik. Så mere ud, og jeg er jo på kant. Bare nu har jeg været bedre. Det var
hårdt. Så kan du. Nej, ikke så hårdt. Nej, op. Jeg er 50.
Det er
Der ihre Bilder, der Leier schaut,
Det kan være lærpejse.
Vi er som jeres nu familie, der. Han kører, ja. Men vi skal op på skoven. Ja, det skal vi. Det skal vi så få det at stå med. Hvor er jeg? Kaffe? Hvor er jeg? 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 Ja, det skal du. Hvad skal du spørge?
Vill du ha något där på er? Thank you.
Og hvordan tager målsamhænder, det er sgu noget. Nej. De sidste kan lige gennemsnævle ferie. Der er en række. Vi kan ikke se det skilt på den ene side. Det er helt vildt. Det er Yeah.
Snak lidt om det. Jamen, du kører på den der. Vi vil jo aldrig sige til vores bedstemor og bedstefar. Men sådan som nu faste gik. Og jo også, vi bor i Torsøj. Og der kom jeg ni og var nok en ånden af halv år gammel. Nu er vi jo tvillinger der gang. Nu er vi født. Så mange, min kusine, hun hed Grete. Og så ville hun lige have en lille søster, så var jeg der ni måneder gang. Og lige stand der gang, og så han kom til skole. Så var læreren i Søholt skole. Og det var Skovs skole der gang. Og han boede i Torsøj, han var lige ved hans mor. Så hver gang han skulle lige til hans mor, så kom jeg med ned til Fastagine. Og så skulle vi lige vej i Østerbro. Og her er Kram Hus Sukker. Og det var jo sådan i 2 kilos pus til en kron, blandet med bolsje. Det var nok sket. Jeg har sat mig i den her syge. Information gefesselt an diesen Urgedanken. Dies zu leugnen ist unser Untergang. Ja, weil es ist Vater, Sohn, Heiliger Geist. Das ist aber nicht so, dass wir singen, wenn der Heilige Geist. Nein, es muss, es ist sehr wichtig. 1, 2, 3. Okay. But that's good.